prøve det igen. Okay, det er fint. Det er nok. Jeg sagde, det er nok. Det er fantastisk. Chase, jeg kan ikke takke dig nok. Ja, du kan altid give mig nogle penge. Hej, gutter. Nå, hej, Cass. Ikke en samtræf. Chase og jeg stod lige og ikke tænkte på dig. Ja. Hvad laver I to herude? Ja, ikke så meget. Vi perfektionerer bare lige en super fed ny evne. Tjek den ud. Cyklonfingre. Oliver? Det er fint nok, jeg har styr på det. Det var super godt, mand. Undtagen lige til sidst. Herr Davenport, er du okay? Hjælp! Jeg hænger på med en hårsprætte. Min glansfulde, fyldige hårpragt. Hold fast, herr Davenport! Apropos, hvad holder han egentlig fast i? Det ser ud til at være Davenhoved. Har han sat en kæmpe byste af sit eget hoved på bygningen? Nej, Davenhoved var der først. Han byggede tårnet for at understøtte det. Nej, jeg vidste, han havde stillet sig selv til hovedet, men jeg vidste ikke, det ville redde hans liv. Det hørte jeg godt, grønskolling! Hey, Oliver, jeg synes, vi skal ændre navnet på dine cyklonfingre til uansvarlig dommedagsvind. Jeg troede, jeg mestrede den, og det gjorde han også. Wow, lad være at trække mig ind i det her. Jeg prøver bare stadig at gennemskue jeres supercirkus. Jeg vil nødig afbryde. Men er der en af jer helte, der vil komme herned og redde mig? Kan du trække dig selv op på toppen af hovedet? Jeg kan ikke få fodfaste. Det er for glat. Mit ansigt er alt for perfekt. Okay, jeg kommer ned til dig. Vent lige. Hvad er det, jeg siger? I to kan flyve. Kom dog ned og redde ham. På en anden side smutter du ikke ned og redder ham. Hvorfor ikke mig? Ikke for noget, men jeg vil ikke engang betro dig dit eget liv. Men hvis herr Davenport mangler en kold forfriskning, så er du den første, jeg ringer til. Jeg klarer den her. Nej! Jeg klarer den her. Faktisk, så kan jeg stadig høre jer, og jeg stemmer på Cass. Eller Chase, selvom han ikke kan flyve. Bare rolig, herr Davenport. Jeg kommer og redder dig. Celebrats Elitestyrken på Disney Channel.